Jeg hedder Emil Autzen. Jeg er i gang med min bachelor i økonomi, og så sidder jeg i akademisk råd på Aarhus BSS. Det starter som regel med, at til et akademisk rådsmøde, så fortæller dekanen, hvordan landskabet ligger for tiden. Hvordan går det med økonomien? Hvad for nogle overordnede udfordringer og muligheder har vi, når det kommer til uddannelserne på Aarhus BSS? Men derudover så snakker vi også noget, hvordan måler vi, hvad gode uddannelser er? Hvordan forholder vi os til, hvem det er, vi skal ansætte som undervisere, professorer, lektorer på vores fakultet? Vi starter jo ud inden selve dagsordenen med at diskutere og få at høre fra Per om justering af kvalitetsindikatorer. Det kan lyde en smule tørt, men det betyder ret meget, hvem det er, man har til at stå som underviser i forelæsningssalen. Og det er altså ikke helt nært, det bliver besluttet, hvordan den slags fungerer, men det er altså i akademisk råd. Så hvis man gerne vil være med til at forme de her rammer, som vores uddannelser er sat i hver for sig, jamen så er akademisk råd altså et sted, hvor tingene sker. Jeg er med i akademisk råd, fordi jeg grundlæggende er den overbevisning, at der sker ikke nogen gode ændringer, hvis man ikke selv gør noget for det. Hvis man er opvokset i Foreningsdanmark som jeg selv, jamen så har man bare lært, at der kan faktisk ske rigtig mange ting, hvis man gør en stor indsats for det.